Jeg hedder Lena, og jeg har været på EUC i 10 år nu og undervist her. Jeg underviser primært i frisørfaget, men udover det er jeg på forskellige uddannelser, hvor jeg underviser der i psykologi og i læringskommission og samarbejde. Jeg hedder Dorte og også underviser her på EUC Sjælland. Jeg underviser så også i frisørfaget, men også i innovation. Kan man sige, det er en del af vores fag, at vi skal tænke anderledes. Så kan man sige, at frisører er helt vildt innovative, når det drejer sig om nye trends og sådan noget. Men at drive deres forretninger, tit er de ikke så innovative. Kast bolde op og så sige, lad dem selv få lov til at tænke og komme med kreative idéer. Fordi vi havde lavet cases til dem. Og det er rigtig, rigtig svært at være innovativ ved at blive siddende her. Og de skulle jo selvfølgelig have været guidet igennem en idéproces. Det skulle de selvfølgelig. Så skal der være en innovationsproces for dem. Den skal styres lidt i starten. Vi har sådan set ikke forberedt dem så meget for det. Vi har ikke undervist dem i innovation overhovedet. Så de har ikke fået nogen forberedelse på det andet. De har selvfølgelig blevet informeret om, hvad dagen går ud på. Men ellers er det sagt til dem, at de skulle komme med åbne armene og så positivt sind, og så have en spændende dag. Jamen i nogle grupper, der fungerer det jo rigtig godt, det sociale og det samarbejdsagtige, de skulle. Ikke? Det fungerede rigtig godt. Og kunne se, at de arbejdede super godt. Der var specielt en gruppe, der simpelthen bare sagde mupti, og så var de bare, var der synergi med det samme. Og de arbejdede rigtig godt sammen og fandt hinanden. Jamen, hvor er dine sider, og hvor er dine sider? Det var super godt at se. Så var der andre, der ikke gjorde det sådan. Det er svært at sige helt sådan nøjagtigt. Det her lille element fungerede godt. Okay. Jeg synes, det fungerede godt, at de fik cases. Ja. Og hvor netop der var en frisørmester, der sagde, hvis I når hen til, at I har et super god idé på, hvordan kan vi lave det her, så må I gerne fortælle det. Jeg siger mig nok, fordi jeg vil nok, hvis jeg skulle gøre det igen, have forberedt dem lidt bedre. Lige vide lidt mere om, hvad innovation er, vide, hvad det er, at vi skal igennem, vide, altså, hvordan man går i gang med sådan et projekt, hvordan, altså, det vil jeg nok have forberedt dem lidt bedre på. Så det synes I, det var sjovt? Ja, jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide det på den måde. Det er sjovt at se, altså se samarbejdet, der kommer. Det er nok det, jeg synes, der var det dejligste og det fedeste. Det var at se det samarbejde mellem de to skoler, hvordan de arbejder sammen. Ikke? Altså eleverne fra de eleverne er, ikke? Ja. Men jeg tror, at det havde været godt, hvis vi havde forberedt dem lidt bedre. Jeg tror helt bestemt, at der var nogle elever, der var ude over deres egen kant for, hvordan man gør, ikke også?